det er så starten på overnatningen hos Knud. Vi har sådan Simon der, med Emil der, og så Kaspersen her ved vinduet, ikke? Og det bliver bare mega sejt. Så ses vi senere. Prøv at se. Se! Du er så fed! Okay. Han kan ikke komme bil med spiller åbenbart, så giver han op. Okay, nu har vi så været her en times tid. Ja. Og ja, her sidder med Emil med sin MacBook. Kasper sidder her og gør klar til at spille PS3 med mig. Ja. Og så sidder Simon og spiller CSGO. Ja. Så ja, det er sådan det, der sker lige nu. Ja. Vi ses senere. Ja. Ja, så spiser vi til aftensmad nu. Og det er sådan virkelig hyggeligt. Ikke sandt? Ja. Okay. Ja. Hjemmelavet. Ja, vi ses senere. Ja, og så, vi har lige spist nu. Det smager mega godt. Ikke sandt, Kasper? Jo. Det skulle sgu meget godt. Ja, og nu sidder vi lige og spiller computer, og så, ja, så skal vi så bagefter sådan se Jurassic World. Det bliver skide hyggeligt. Ja. Okay. Ses. Det er virkelig ikke meget andet. Okay, så er vi så i gang med vores aftenprojekt. Det hedder frugtsalat med fløde og ting. Det kommer til at smage rigtig godt. Vi ses, når vi har lavet det. Ja, nu er vi så i gang med at se film. Hvad ser vi? Vi ser Sharknado 2. Og den er sådan virkelig dårlig og åndssvag. Så ja, den skal vi nok kunne hygge os med. Så ja. Så er vi tilbage igen Ja. med vores mad. Ja. Ja, det ser sådan. Der ligger Simon. Er det ikke Simon? Og så er vi så Kasper og med Smil over hjørnet der. Vink på Smil. Okay. Og så har vi så vores mad sådan her. Ja, det ser fucking lækkert ud. Please, tag lige Ja. Nej, vi skal bruge Vi ses. Vi skal bruge den der. Så er vi så færdige med at se Sharknado. Og jeg tror vi skal til at seng. Simon så under filmen, og med Smil forstod den ikke. Så det har været rigtig hyggeligt. Jeg forstod den godt. Ja, men du så sgu under halvdelen af filmen. mig lort. Ja, det kan godt være. Nå, vi ses i morgen tidlig. Ja. Godmorgen, ja. Vi lige stod op. Ja, med Smil og træt. Ja, og mit hår er sådan ret vildt. Ja. Så, ja, og klokken er så 8:30, så skal jeg nok til i skole. Så vi lige stod op. Det er helt travlt. Ja. Ja, så vi ses. Ja, så spiser vi så morgenmad. Sådan 20 i 9. Det smager sygt godt, ikke sandt, Simon? Hvad? Hvor man smager godt, ikke? Ja. Ja, så vi ses i skole. Ja, så er vi så på vej til skole. 5 minutter i, ja. Så vi føler måske, vi har lidt travlt, men vi når det. Så ja, vi ses i skolen.